Jeg vil gerne sige dig noget. Noget vigtigt. Noget nærværende. Noget, du kan bruge til noget. Noget, der gør en forskel, der gør en forskel. Jeg vil også gerne sige dig noget. Hvad vigtigt? Nærværende. En, du kan bruge til noget. En, der kan gøre en forskel, der gør en forskel. For nu. Fordi. Det er vigtigt at sige noget. Stilheden kan være knusende, ubarmhjertig, kynisk. I hænderne på den forkerte er stilheden som de værste knives skarpeste kanter uendelige små snit i den bløde hud. Som aldrig rigtig ses, for ingen bemærker bevægelsen. Kun resultatet. Blodet, der stille, siver ud af endnu et sår. Pipler frem og dråbeformer sig, før det falder mod jorden. Med endnu lidt af den livskraft, vi så møjsommeligt forsøger at samle i os. Splatter ud og mister fokus på gulvet. Ligger der og er noget, der aldrig kan reddes. Stilheden kan være smuk, omfavnende, særligt når det rette er sagt, når der ikke kan tilføjes mere, når det blev sagt, og det var godt. Derfor vil jeg gerne sige dig noget. Noget du kan bruge til noget, noget der gør en forskel, der gør en forskel. Så jeg siger dig noget. Jeg går med det i dagvis og tænker, om det kunne være noget for dig. Om det er for meget eller for lidt. Om du vil synes, det er interessant. Indimellem bobler det, og indimellem syder det. Det koger, det brænder, det viser tænder og skærer dem bagefter. Til sidst kommer det ud. På trods, til tider på tværs og indimellem på værs. Det er nok ikke alt, der bliver sagt, der siger der noget. Men det bliver sagt, og så er det overbragt. Indimellem overbragt, andre gange overragt. I hvert fald sagt. For én ting er sikkert. Jeg vil gerne sige dig noget. Og det bliver sagt.